Er en britisk ø på sydkysten af den iberiske halvø. Det officielle sprog er engelsk, men befolkningen består af forskellige etniske indbyggere, blandt andet spaniere, italienere samt britere. Den britiske krone repræsenteres i Gibraltar af en guvernør udpeget af dronning Elizabeth. Den praktiske lovgivning fastlægges af et parlament på 17 folkevalgte medlemmer. Gibraltar blev i 1713 overdraget til Storbritannien, men blev først formelt en britisk koloni i 1830. Der blev afholdt folkeafstemninger i 1967 og 2002, hvor indbyggerne skulle stemme, hvorvidt de ville forblive under den engelske krone. I 1967 stemte 99,6% for, at de fortsat ville have tilknytning til Storbritannien, hvor det var i 2002 og 99%. Her ser vi berberaberne. Gibraltar er det eneste sted i Europa med vilde aber. Der er omkring 230. Det er Gibraltars vigtigste seværdighed, og den mest populære hedder Queen's Gate og holder til ved The Apes Den. De bliver ofte generet med menneskelig kontakt, men er efterhånden så afhængige af mennesker, at de brød sammen socialt og tog til byer og ødelagde køretøjer, genstande og tøj i jagten på mad. I og med at aberne ingen haler har, bliver de kaldt apes og ikke monkeys. I interviewet ser vi Steven Linares, som er en gibraltarsk politiker. Han var tidligere lærer, men er nu sports- og kulturminister. Han snakker blandt andet om de unge og deres jobmuligheder, styreformen, økonomien og kulturen. Gibraltar is not quite a colony, as been asked in the question. Gibraltar is an overseas territory. It is a territory that belongs to Britain and belongs to the British people, i.e. myself. I am British. So it is not a question of belonging to, it belongs to us, the people of Gibraltar. It is not a crown colony. It was a crown colony like Hong Kong was, but it is no longer a colony as people have in their minds of being ruled by. We are not. Selve Gibraltar-klippen er en monolit af kalksten. Selve klippen er 426 meter høj og danner den odde, hvorpå Gibraltar ligger. Gibraltar er Europas mest sydvestlige punkt og grænser op til Spanien. Det meste af klippen er udlagt som naturreservat og labyrintagtige netværk af tunneler i området samt aber og St. Michael's Cave. Tilsammen trækker det talrige turister til Gibraltar hvert år. Klippen bliver kaldt The Rock, og her finder man en række dyre- og plantearter som berberhønen og blomster som fuglegræs, timian og Gibraltars sløjfeblomsten. I det store hele byder Gibraltar på mange store og skønne naturseværdigheder.